Den der, eller den der. Den nederste, eller den tredje. Den der. Det kan han næsten ikke undgå. Hverken det. Jo, hvis man tager den der. Jeg kan måske godt lige undgå det. Nej, det står af. Du kan sjovt flytte dig, eller Nej, væk med den der. Væk. Hvis den vælter. Oliver, væk derfra, mand. Oliver, har du ikke set den der i midten? Den kan man ikke. Hallo, Oliver, jeg kan vel ikke tage den der? Nej. Jo, man kan. Nå, men vælter. Hallo. Pas på. Det var godt. Det var rigtig flot. Super. Så skal vi nok vælge det, eller høre, om der er nogen, der har... Action. Vi står herude på Holstebro Kristne Friskole og leger klodsmajor med 4. klasse. Og vi har Tobias her, som vi gerne lige vil stille et par spørgsmål. Tobias, hvad synes du om vores klodsmajor? Jeg synes, det var meget sjovt. Hvad er det, der gør klodsmajor rigtig sjovt? Det er nok, at jeg har taget de forskellige klodser og putte dem ovenpå, og jeg prøver at se, hvor højt de kan få. Hvor højt var det i fissen? Det ligger helt korrekt. Jeg tror 1,50. Det er højt. Er det spændende, fordi at man ved aldrig lige, hvornår det vælter, eller er det fordi, at det er større end den normale klodsmajor? Ja, begge. Ja. Hvad skal jeg spørge mig om? Noget, der gør bedre. Noget, der kan gøre bedre. Ja, vi har gjort det bedre. Det er rigtig godt, som det er. Det er godt. Super. Altså x gange x gange x, så vi tager det fra. Så er det her.